jeg tror, jeg er ret sulten. Måske skal man ud og... ja, jeg tænker bare, at vi kan køre. Så lige ind her. Og så lukker vi lige. Kan den lukke? Yes. Og så kører vi lige lidt. Au! Hvem er... Nej, ikke dig igen. Jo, det er mig. Og jeg skal have en pizza. Nej. Jo. Jeg er i pizzeriet lige nu. Ja, så du går fucking ind med din grimme ben, og så bestiller du en pepperoni til mig. Penge? Når du betaler. Vi har ikke aftalt, jeg betaler, du betaler. Hvorfor har du en perker på? Det er bare sådan, jeg taler. Og du er, man, hvad for noget ved du skal skyde dig? Har du ødelagt min dytknap? Måske. Det var ikke med vilje. Har du også ødelagt min radio? Det var heller ikke med vilje. Hvorfor ødelægger du mine ting? Det var ikke med vilje. Du har også ødelagt mit gear. Det var heller ikke med vilje. Nå, nu går du ud og henter den pizza, ikke? Ud og hente den pizza. Jeg kan ikke køre længere. Nej, så kommer du fandme ud af døren. Hop ud af døren, mand. Ud af døren, sagde jeg. Gider du at holde din kæft? Og nu giver du mig den der pistol. Jeg vil bare have en pizza. Køb den selv. Okay. Og hvorfor kører du ikke bare selv op på din klamme homocykel? Jeg har ikke en homocykel mere. Hvem tog den? Jeg har troet guld. Kan du gulerød? Jeg har to mit stykke. Hvor er det, han bor henne? Han bor på pizzeriet. Nå, hvem er pizza? Man kan sgu ikke bo på en pizzeria. Jo. Jeg tror Gulle kan godt. Han har nemlig pizza. Nu kan du ud. Kan jeg lige det? Jeg kan ikke komme. Ja, gå ud. Okay. Skynd dig. Luk døren. Okay. Han skal bare lige vide, at dækket er punkteret. Han har lige taget min cykel. Ja, der er han.